Sådan her lægger man en årsplan ind i LæreIntra. Gå til menuen Samarbejde, Årsplaner. Vær sikker på, at du har valgt det rigtige skoleår. Klik på ikonet for Ny plan. Vælg Skriv årsplan i Editor og tryk Næste. Vælg den rigtige klasse. Skriv faget på. Periode, der plejer jeg ikke at skrive noget, men jeg skriver mig selv på her. Og så sætter jeg kryds i elevintra og forældreintra, men ikke i skoleporten. Jeg kan godt lide at have trin- og slutmålene synlige, så det klikker jeg også i. Næste. Nu får jeg et tomt felt. Hvis du har skrevet din årsplan i et Word-dokument, så kunne du jo med Ctrl-C, Ctrl-V eller højreklik kopiere, højreklik sæt ind, flytte al teksten ind i det her felt. Sådan vælger jeg ikke at gøre, for jeg kan godt lide den pæne opsætning, jeg har i et Word-dokument. Jeg trykker simpelthen, jeg skriver lige her, se vedlagte dokument, og så gemmer jeg. Sådan, se, nu er jeg på listen her, årsplan for dansk 9. klasse, og der står ikke andet i den end se vedlagte dokument, så det skal jeg lige have vedlagt, og det gør jeg ved at klikke på Clips. Så får jeg mulighed for med gennemse og finde min årsplan. Der var den. Så skal jeg huske at trykke send. Og så lukker jeg vinduet igen. Når en forælder nu går ind for at kigge på min årsplan, så ser han det her. Han ser teksten Se vedlagte dokument, og hernede er der så et link til det dokument, jeg har lagt ind. Det kan jeg så klikke på, hvis jeg vil. Sådan der. Så du kan se, at det ikke er min årsplan. Det er en, jeg har lånt lidt fra.